dag. Må vi stille dig nogle spørgsmål? Ja, for helvede, det er derfor, jeg sidder. Jeg sidder og finder på jer flere timer. Hvad er det første, du gør, når du vågner om morgenen? Kig til højre og se på min kone. Kig til venstre og se på min iPhone. Drikker du te eller kaffe? Te. En person, levende eller død, du gerne ville drikke en øl med? Jeg tror, det ville være sjovest at drikke en øl med en levende person, hvis jeg skal være helt ærlig. Døde, de er sådan lidt stive i det, altså. Helt med at se på FCK's fantribune. Hvad kan gøre dig rigtig vred? Det kan smålighed. Hvad kan altid få dig godt humør? Det kan generositet og kærlighed. Hvordan fik du navnet Pilou? Det fik jeg, fordi min mor er af fransk afstamning, og jeg er den yngste af tre drenge, og så siger man Petit Philippe, så Lille Philippe, og så slang for Lille Philippe er Pilou. Og der er mange, der siger Pilou, eller Bibu, eller Bubu, eller hvad fanden mere, men det udtales simpelthen Pilou. Pilou. Vil du med videre? Ja, for helvede. Har du et motto? Jeg vil sige, det bedste motto, ikke? Det er allerede taget. Det var spis, der kom med spis, rejs og vær glad. Hvem er din største rollemodel? Det er svært. Jeg har aldrig som så haft rollemodeller. Jeg har altid været meget fascineret af Wilhelm Freddy, som er dansk surrealist, og en af de primære årsager til, at vi har så fantastisk et land, som vi har. Vingummi eller lakrids? Vingummi. Der er ikke noget sol. Jeg har bare sådan lyst til at tage brillerne på, mens jeg sagde rollemodel. Hvor vil du bo, hvis du ikke kunne bo i Danmark? I New York, på Mallorca eller i L.A. Det vil være en af de tre steder. Mallorca, fordi at hele mit bagland har altid haft hus og kulturcenter dernede, og vi har elsket at være der som børn, og hver eneste sommer i flere år. Og L.A., fordi der er så meget arbejde, og New York, fordi det er verdens fedeste by. Hvad er din dårligste vane? Hvis jeg bliver rigtig nervøs, skal jeg godt finde på at bide negle. Og det er sådan lidt nok ikke så appetitligt. Jeg kan godt lide at drikke øl, men det kan heller ikke være en dårlig vane, fordi jeg gør det ikke, så det er et misbrug. Jeg gør det, så det er helt tilpas. Håber jeg. Hund eller kat? Hund. Hvad er din livret? Men vi har en kat. Min livret, det er spaghetti, kødsovs og sushi. Jeg tror ikke, det er det samme som min datter. Hvad gør du, når du skal slappe af? Ser fodbold. Hvis du skulle have et 8-16 job, hvad ville du så være? Det ved jeg ikke. Stå i den der pladebutik. Hvad var dit yndlingsfag i skolen? Fri kvarter. Hvad var det værste fag? Idræt. Hvad kan gøre dig bange? Jeg kommer bange, det er... Hvad der gemmer sig dernede, kan gøre mig meget bange. Hvad kan gøre mig bange? Det kan, hvis jeg føler, at min familie er utryg eller usikker. Hvad er det bedste ved at være skuespiller? Jeg får lov til at arbejde med en masse fantastiske mennesker og fortælle en masse vidunderlige historier, som kan rejse rundt i hele verden. Og så samtidig få lov til at opleve så mange forskellige kulturer. Hvad er det sværeste? Det er at rejse rundt i hele verden og arbejde med utrolig mange fantastiske mennesker og opleve så mange forskellige kulturer. Og så ikke kunne være der 100%, fordi at man er så fokuseret på sit arbejde og sin historiefortællingen, at det er svært at have tid til noget andet, end at bare være en flittig bi. Hvilken rolle vil du rigtig gerne have spillet? Jeg vil gerne have spillet flere roller på teater. Jeg savner at lave teater herhjemme, men på den anden side, så er jeg også vildt glad for de udfordringer, jeg har fået udlands. Men at komme hjem og lave nogle af de der måske lidt større klassiske roller, det kunne være meget fedt at prøve snart. Hvilken rolle er du mest stolt af? Ingen nævnt, ingen glemt, men det er klart, at min debutfilm med Niels Arden er jeg utrolig stolt over, fordi det er et vendepunkt i min karriere. Og samtidig mit samarbejde med Tobias Lindholm vil jeg ikke være foruden. Og så synes jeg, Spis og Klistrup er en af de sjoveste filmproduktioner, jeg har været på. Og Borgen. Jamen, jeg kan nævne dem alle sammen. Jeg er stolt af det hele. Din nye bog hedder Alting sker på én gang. Ja. Den hedder Alting sker på én gang, fordi at det er sådan meget symptomatisk for mit liv, og det er, at der er meget, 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 meget lidt stillstand i mit liv. Det er som om, at ulykker og glæder kommer i en stor pærevælling. Altså, min bror får konstateret leukemi. Jeg mistede min datters første skoledag. Jeg flyver rundt og promoverer en Hollywood-film. Jeg skal lave verdenspremiere på Game of Thrones. Jeg skal indspille en film med Jackie Chan i Kina. Det her, det er sådan, det er et voldsomt år. Kan du beskrive din bog med tre ord? Kærlig, generøs, sjov. Hvordan har det været at have en journalist så tæt inde på livet i et år? Jeg er jo gift med en dramatiker, så det har ikke været så uvant. Så det har faktisk været okay. Det er altid grænseoverskridende, fordi man som skuespiller så gerne vil være privat og hemmelighedsfuld. Du vil meget gerne være meget mystisk og underfundig, så ingen rigtig lærer dig at kende. Men på den anden side, så kan en bog heller ikke gengive et menneske 100%. Det kan give et indblik i, hvem man er, men ikke afdække 100%, hvem man er. Læser du selv bøger? Jeg burde være bedre til at læse bøger, lad mig sige det sådan. Læser du noget lige nu? Der er en, der hedder Bad Habits, som jeg har fået af min kone, som hun synes, jeg skal læse. Men jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor hun vil give mig en bog, der handler om dårlige vaner. Den bedste filmatisering af en bog, du har set? Jeg så i en tidlig alder en film, der hedder Verden ifølge Garp, og den gjorde et kæmpe
indtryk på mig. Den har påvirket mig meget mere end mange andre film og bøger nogensinde har gjort. Og jeg ved simpelthen ikke hvorfor. Det var bare den rigtige dag på det rigtige tidspunkt. Hvad ville du gerne være, da du var barn? Jeg ville faktisk gerne være billedkunstner. Og så ville jeg gerne være journalist. Jeg havde ikke drømt om at blive brandmand eller politimand. Alle ville jo gerne være fodboldspiller. Ikke alle, men fodboldspiller stod også højt på listen. Men journalist, jeg havde sådan en meget stor fascination af Hemingway. At jeg skulle finde en eller anden krig, og så skulle jeg rapportere derfra. Og så endelig da jeg fik den alder, hvor det kunne lade sig gøre, så havde jeg desværre ikke det mandsmod at leve op til de høje tanker om mig selv. Hvordan endte du så som skuespiller? Det var et rent tilfælde. Jeg havde en dansklærer på Herlufsholm, der hed Inge. Hun gav mig fantastisk gode karakterer i dansk. Så siger hun, jeg skal også have et dramahold på Herlufsholm. Og så tænker jeg, så tager jeg det. Det kan da være svært, kan det være. Drama, det er mænd i trikot, der danser deres navn. Det kan jeg. Og siden den dag, så er jeg blevet utrolig god til at danse min eget navn i trikot. Er der en bog, du husker særligt fra din barndom? H.C. Andersens samlede værker. Læser du højt for din datter? Ja. Alle vi børn i Bullerby, den står på repeat derhjemme lige nu. Og det er så vidunderligt roligt og uskyldigt om Lasse, Bosse og Olle og hvad de hedder alle sammen. Det er skønt. Hvad kan bøger, som film ikke kan? Bøger er jo helt klart den bedste form for kultur, når du skal lære at bruge din fantasi. Jeg har altid elsket bøger. Jeg har aldrig dyrket det desværre så meget, som jeg gerne ville. Fordi jeg er mere visuelt anlagt i kraft af det bagland, jeg kommer fra med mine folk, der har haft det galleri altid. Men bøger er bare magiske. Altså det der med at blive opslugt af en bog, er jo den smukkeste følelse, man kan få inden for kunst nærmest. Hvad har været den største øjenåbner for dig i forbindelse med at lave en bog? Jeg har fået kolossalt meget respekt for det forfattere gør, det forfattere kan. Jeg er så imponeret over den disciplin, det kræver at sætte sig ned og skrive noget og formidle noget. Altså det er noget, jeg vil ønske. Hvis jeg skulle have talent selv, så ville jeg ønske, at jeg havde det talent. Men det har jeg desværre ikke. Hvad er det næste projekt, du skal kaste over? Det næste projekt, det er jo, jeg er hjemme og filme i Danmark for første gang i 5 år. Jeg er hjemme og lave en dansk tv-serie, som jeg glæder mig meget til at være en del af. Og så er det jo selvfølgelig at få min bog ud, alting sker på en gang, til så mange mennesker som overhovedet muligt, så vi kan fortælle nogle gode historier, men også så vi kan give lidt penge til kræftens bekæmpelse. Fordi det er sådan, at min bror han fik konstateret leukemi for 1,5 år siden, og det påvirkede familien meget. Og jeg fik den idé, at med denne her bog, så vil jeg give noget af bogens overskud til de kræftramte. For ligesom at give lidt tilbage til alle dem, der har lavet et fantastisk arbejde, så min bror kan få lov til at overleve og have sådan et langt og lykkeligt liv. Så man gør, hvad man kan. Det lyder fantastisk. Hvad skal du nu? Nu skal jeg ud og have noget frokost, tror jeg. Jeg skal ud og hygge lidt. Jeg skal eventuelt hjem til min lille datter, der er syg derhjemme og er hos bedstemor. Det er sådan det, jeg skal lige nu. Hvad jeg skal i de næste par måneder, der skal jeg filme og rejse og optage. God fornøjelse med det. Tak fordi vi måtte stille dig spørgsmål. Var det 37 spørgsmål? Det var det. Det var utroligt. Man hygger sig i godt selskab. Vi ses.